fremtidige perspektiv, det er vores take her i planetarkuplen på at sætte to forskellige perspektiver på fænomenet tid. Fysikkens tid, som jo rigtig meget af vores kernefaglighed her i Planetarium, men vi har igennem de senere år også arbejdet rigtig meget med de mere drømmende og filosofiske perspektiver på vores videnskab, så derfor har vi hævet en filosof ind på scenen til at give menneskets perspektiv på tid også, altså vores mere personlige, subjektive perspektiv. Så i aften der skal vi på både på en rumrejse og se på tid i forhold til rummet, månen, jorden, satellitterne, vores galakse og helt tilbage til Big Bang, men så har vi også Ulrik Uggerhøj som er professor på Aarhus Universitet på fysik og astronomi derovre på scenen til at fortælle om fysikkens tid. Og så har vi Søren Riis, der er filosof og dr. Phil fra RUC, til at fortælle om menneskets perspektiv. Mange tak for tilliden. Og tak for den fine introduktion af Mads, og han har fuldstændig ret. Jeg skal nok komme ind på nogle af de ting, han har vist, blandt andet, at tiden går lidt hurtigere på rumstationen. Men jeg vil også gerne gøre en pointe ud af at forklare, hvorfor. Fordi, ja, det gør den, men hvorfor? Og det tænker jeg, at det vil I nok gerne vide. Så mit bidrag, det er så fysikkens tid. Og så, som I kan høre, så er det fysikkens tid på jysk. Men det er der ikke rigtig noget at gøre ved. Godt. Og grunden til, at jeg har taget det her foto med, det er jo Albert Einstein. Det kommer sig af, at han i 1905 introducerede den såkaldte specielle relativitetsteori. Og det er den, vi i dag bruger meget langt hen ad vejen for at forklare vores syn på, hvordan tidens gang er foranderlig. Fordi tidens gang er ikke bare noget, der går. Tiden har en relation til, for eksempel, hvordan man bevæger sig, men den har også en relation til tyngdekraft, som også Mads var inde på. Godt. Undervejs så vil jeg komme ind på det her såkaldte tvillingeparadoks. Tvillingeparadokset, ja, det handler om tvillinger, det er sådan, at det er jo. Det går ud fra den her grundsætning, at et ur i bevægelse går langsomt. Og det ved vi jo sådan set ikke endnu, at det gør, men det gør det. Og det, jeg skal nok vise jer, hvorfor det gør det. Og så bruger det også, at bevægelse er relativ. Og så har vi to tvillinger, det kan være Marie og Albert. Og Marie tager på en rumrejse, og Albert bliver hjemme på jordkloden. Og når de så mødes igen, fordi Marie hun rejser ud, og så rejser hun hjem igen. Hvem er så ældst af de to, hvis et ur i bevægelse går langsomt? Så jeg vil gerne starte med at definere, hvad det er, jeg taler om. Og det kan man gøre på mange måder. Man kan for eksempel konsultere det her leksikon, der hedder Webster. Og der kan man så slå op, hvad er tid? Det her det er fra før ChatGPT. Men hvis man slår op der, så er det tid, det er en afgrænset periode eller interval, som mellem to på hinanden følgende begivenheder. Jeg hører ikke nogen, der opponerer, så den lader vi køre. Det er nok rigtigt, men man kunne jo godt komme i tvivl alligevel. Ikke også? Hvad er så for eksempel en periode? Jamen, så slår vi den op. Det er et temmelig langt interval af tid.
Nå, men så er vi jo nede ved interval. Det står jo både der og der. Hvad er så et interval? Det er en mellemliggende periode af tid. Og det her, det illustrerer faktisk rigtig godt problemet. Fordi det er alt sammen forbundet, ikke også? Så vi kan faktisk ikke definere, hvad det er, vi taler om. Og jeg vil undlade at definere det. Og alle før mig har også undladt at definere det. Men alligevel, så ved I godt, hvad jeg taler om. Og det bilder jeg mig også ind, at jeg gør. Så vi har en fornemmelse af, hvad er begrebet? Hvad handler begrebet tid om? Og David Fagerholt, en af de danske filosofer, har skrevet i Den Store Danske, at på trods af, at vi ikke kan definere begrebet, så kan vi dog benytte begrebet på en entydig og veldefineret måde. Så det er det, vi gør nu. Godt. Men jeg vil også lige vise jer den her. Fordi det her, det var så lov nummer 83 af 29. i 3. 1893. Lov om tidens bestemmelse. Og I kan selv læse lidt her. Christian den 9. af Guds nåde, konge til Danmark, og så videre, og så videre. For alle dele af landet med undtagelse af Færøerne, skal tiden herefter bestemmes lige med middelsoltiden for den 15. længdegrad øst for Greenwich. Og det er her. Bornholm, ikke også? Så når solen står højst over Gudhjem, så er klokken 12. Det er det, der står i den her lov. Altså, tiden er defineret af sol over Gudhjem. Det ser også ud på den der måde, ikke også? Jeg ved ikke, om I kender den ret. Den er god. Godt. Og man kan også se den der 15. længdegrad. Det er nu nede ved tættere ved Åkirkeby, men det sjove ved den her, og grunden til, at jeg viser den, det er, at den her, den var gældende til i lørdags. Er det ikke helt åndssvagt? Jo, det er det. Og det så indtil i lørdags, så havde vi en lov om tidens bestemmelse, der var fra 1893. Men da vi skiftede til sommertid her, lørdag natten til søndag klokken 2, så skiftede vi til en anden lov, og den er så gengivet herovre. Lov om dansk normaltid. I kan se 20.3.2023. Og så nu hæfter vi os faktisk ved dansk normaltid, der fastsættes til at være den koordinerede universaltid. Og det er meget praktisk, fordi den bruger alle andre. Og det har vi selvfølgelig også gjort. Men vi havde sådan set ikke lovhjemmel til at gøre det. Så det er jo rart nok at få på plads. Nu, den der koordinerede universaltid, den kan man finde mange steder. Og et af eksemplerne, det er den her National Institute of Standards and Technology i USA. Den der webadresse, der kan man slå op, og så kan man se løbende, hvad er klokken jorden over. Så man kan finde ud af, hvad er klokken i Danmark. Og det kan man så gøre med lov i hånd i dag. Godt. Men vi skal jo ind i relativitetsteorien. Og I har nok lagt mærke til, at jeg går sådan lidt hvileløst rundt, og det er fordi, jeg vil jo gerne vise, at et ur i bevægelse går langsomt, ikke også? Så hvis jeg bevæger mig lidt, så har jeg lidt længere tid at tale i. Men relativitetsteoriens ene søjle, det er, at lysets hastighed er, hvad den nu er. Fantastisk høj, ikke også? Næsten 300.000 km i sekundet. Det er sådan set ikke vigtigt, hvad der står her, alle cifrene og sådan noget. Det, der er vigtigt, det er, at den er fantastisk høj. Det er ikke noget, man kan indhente på cykel eller et eller andet. Og der står heller ikke uendelig. Og det var faktisk den danske astronom Ole Rømer, der viste, at lysets hastighed er ikke uendelig, men endelig. Han bød så lidt forkert på selve værdien, men det var en kraftpræstation af rang alligevel. Så det bygger relativitetsteorien på lysets hastighed, og den kan man gå hen i laboratoriet og måle, og det skal så have den der værdi. Og når jeg taler om det, så er det så i det tomme rum, fordi man kan godt sætte lysets hastighed, det kan man for eksempel gøre ved at sende lyset igennem vand, så falder hastigheden med ca. 30%. Så vi taler om det tomme rum her.
Der er en overraskende ting, og det var den der i relativitetsteorien, og det er, at lysets hastighed har den der værdi altid. Man kan ikke rokke ved den. Hvis jeg nu i stedet for tænker på, at jeg er en spydkaster på stadion, så kan jeg stille mig ved linjen, og så kan jeg kaste mit spyd, og så når det 20 meter ud. Men i stedet for, så kunne jeg løbe hen til linjen og kaste mit spyd, og så kan jeg kaste lidt længere, fordi så får spydet summen af den hastighed, jeg kan kaste med, og så den hastighed, jeg bevæger mig hen til linjen med. Det kan man ikke med lys. Så når jeg spurter afsted i den retning med tæt på lysets hastighed og tænder forlygterne, så kommer lyset ud med lysets hastighed. Man kan ikke pille ved det. Så det gælder altid, og jeg vil hæve det, at det er faktisk den eneste mærkelige ting i relativitetsteorien. Den er til gengæld meget, meget velafprøvet. Vi ved, at sådan forholder det sig. Da man prøver igen og igen at finde fejl eller mangler i relativitetsteorien, og det er ikke lykkedes endnu. Godt, med det i hånd, så kan vi konstruere et ur. Og det her, det er et simpelt ur. Det er et såkaldt lysur. Og et lysur, det består af et spejl her for neden, og så et spejl heroppe for oven, og så kan man sende en lyspuls ind imellem de to spejle. Så vi sender lyspulsen ind, og så siger det tik og tak. Og hvis ellers spejlene er perfekte, så kan det der lysur, det kan jo stå og sige tik, tak, tik, tak. Og det kan det blive ved med, fordi der er ikke et batteri, der går flat. Der er ikke et tandhjul, der sætter sig fast. Det bliver ved, så længe spejlene er perfekte. Så det er et rigtig godt ur. Og man kan faktisk lave fysikinstrumenter, der ser næsten sådan ud. Og dem bruger man. Vi har jo ikke, selv på fysikinstituttet har vi ikke perfekte spejle, men det er tæt på. Nu tager vi så det her lysur og sender lysuret i bevægelse med en hastighed mod højre her. Samtidig med, at lyspulsen er inde i kassen. Så vi tænder, og så bevæger lyspulsen sig midt i kassen. Ja, det skal den, fordi hvis jeg bevæger mig sammen med kassen, så er kassen jo i hvile i forhold til mig, og derfor skal det se ud, som det gjorde, da den var i hvile før. Hvis altså jeg bevæger mig sammen med kassen. Så pulsen skal være midt i kassen, under hele bevægelsen. Nå, hvad er så ruten her? Jamen, vi kan jo se på, vi kan tegne en streg, der følger lyspulsen, og den skal jo så tegnes skrå. Og den linje kan vi sammenligne med, hvad var den rute, lyset skulle tilbagelægge, hvis lysuret var i hvile. Det er derop og dernede. Det var tik og tak. Lysets hastighed er altid den samme. Så det kan man ikke pille ved. Det vil sige, at lyset bevæger sig med samme hastighed her som her. Og skal man længere, og det skal man herude, med samme hastighed, så tager det længere tid. Altså går et lysur i bevægelse langsomt. Og det gælder et hvert andet ur, fordi nu har jeg konstrueret et sådan lidt tænkt ur, men dog et ur, man godt kan lave meget tæt på. Og det må gælde et hvert andet ur, fordi tager jeg nu det der ur og har i hvile i forhold til mit armbåndsur, for eksempel, eller mit hjerteslag, så kan jeg så se, at når det siger tik-tak, så går der 4 minutter og 17 sekunder på mit ur, eller hvad det nu er. Hvis jeg så er i bevægelse, jamen, jeg tager mit lysur med mig, og jeg tager mit armbåndsur med mig. Ja, så går det her langsomt. Det har jeg lige vist. Lysuret. Så skal det der også gå langsomt, fordi jo begge to er i hvile i forhold til mig. Og det skal min hjerteslag også. Så alting vil gå langsommere, når man er i hastig bevægelse. Og det kommer af, at lysets hastighed er uforandret. Altid den samme. Nu har jeg ikke helt så flotte billeder som Mads, men jeg har et billede af vores nærmeste nabogalakse. Og heldigvis så har Mads jo introduceret med, at vi regner afstande efter, hvor langt bevæger lyset sig. 300.000 km per sekund. Og jeg vil opfordre jer til at lave et eksperiment på en skyfri aften. I kunne for eksempel gøre det i aften, hvis I har en lommelygte. Og så tænd lommelygten og send lys afsted. Bare lige sådan et glimt. Og hvis ikke der er skyer, så kom tilbage til det samme sted dagen efter, og så tænk over, hvor lang er den der puls nu væk? 26 milliarder kilometer.
Ikke også? For den rammer ingenting, så den fortsætter ud i rummet. Det er så, hvad der sker på et lyst døgn, ikke også? Hvis I kommer tilbage dagen efter på samme tid. Det her det er et billede af vores nærmeste nabogalakse i en afstand af 2,5 millioner lysår. Og det er den nærmeste. Det fortæller lidt om, hvor stort er vores univers. Dem er der så mange, mange, mange milliarder af. Og alle de andre er fjernere end den der. Nå, kan et menneske rejse til Andromeda-galaksen? Og der vil et typisk svar være, nej, lysets fart det er kun 300.000 km, og der er 2,5 millioner lysår derude. Det tager altså 2,5 millioner år. Men det er jo ikke helt rigtigt. Det er faktisk i princippet muligt at tage derud. Fordi kommer man tæt nok på lysets hastighed, så går tiden jo langsomt. Det har vi lige vist. Lysuret går langsomt, fordi pulsen skal bevæge sig lidt længere, og derfor tager det lysuret længere tid om at komme tilbage til udgangspunktet. Så et ur i bevægelse går langsomt, og bringer man astronauten tæt nok på lysets hastighed, så går hendes ur så langsomt, at hun godt kan nå til Andromeda-galaksen i løbet af en levetid. I princippet. Jeg har ikke tænkt på energibehov og sådan noget, men i princippet. Godt. Nu vil jeg så lige fortælle lidt om samtidighed. Nu har jeg så Albert her på perronen og Marie herinde. Og det er et tankeeksperiment, som Einstein selv fandt på i 1906. Og det handler om to lyn, der slår ned for hver ende af perronen, og også i forhold til den togvogn, der er der. Så lynene slår ned, og lysindtrykkene udbreder sig til Marie og til Albert. Og både Marie og Albert, de siger, jeg så lysindtrykkene fra lynnedslagene samtidig, og jeg kan måle, at jeg stod i midten i forhold til, hvor perronen eller togvognen blev sværtet af lynnedslagene. Jeg så dem samtidig, der var lige langt derhen. De slog ned samtidig. Ingen problemer. Det mener de begge to. Nå, men hvad så? Nu tager vi så og sætter Marie i hastig bevægelse mod højre. Hvad sker der så? Der skal vi lige have spændt fjeder. Så rejser hun, og lynene slår ned. Og så ser vi, hvad sker der så? Ja, så ser hun lyset deroverfra nu, og først deroverfra lidt senere. Men togvognen blev sværtet der, og der er lynnedslagene. Vi kan tage den en gang til. Så hun står stadigvæk i midten, men ser lynet derovre først, og først lidt senere lynet derovre. Så hun står i midten, ser det der først, så er der ikke anden konklusion, end at det var det der slog ned først. Så lidt senere slog det andet ned. Det kan Albert ikke være enig i, fordi han ser dem samtidig, og han står også i midten. Så de kan ikke længere være enige, når den ene bevæger sig. To ting, der er samtidige for den ene, er det ikke for den anden. Nu kan vi så forsyne Marie og Albert med ure. Men først skal vi lige se, hvordan ser det så ud fra Maries perspektiv. Det siges om Einstein, at han på et tidspunkt spurgte konduktøren i tog. Does Oxford stop at this train? Og det er det, vi ser på nu. Nu ser vi det fra Maries perspektiv. Og så er det jo Albert ude på perronen, der suser forbi. Så Albert suser forbi, og hvordan ser lynnedslagene ud? Ja, så kommer det der over jo først, for vi ser det jo fra Maries perspektiv. Men Albert ser dem samtidig, lysindtrykket. Så han mener stadigvæk, selv set fra Maries perspektiv, så mener Albert stadigvæk, at de er samtidige, selvom det mener Marie ikke. Godt. Nu forsyner vi så Albert med en hel masse ure. Og de viser alle sammen kl. 12. De er stille ens, og de går ens. Og så laver vi det samme eksperiment igen. Så vi spørger så Marie, hvordan ser Alberts synkroniserede ur ud? Jamen, du ser et ur derovre, der viser kl. 12. Og det ser hun nu. Og så ser hun et ur derovre, der viser kl. 12. Det ser hun lidt senere. Vi kan lige tage den en gang til. Så hun ser altså et ur derovre. Det er Alberts ur, der bliver lyst op af lynnedslaget. Det viser kl. 12. Og først lidt senere ser hun et ur derhenne, der viser kl. 12. Selvom
Albert mener, at de uger er synkroniseret, så mener Marie det ikke. Hun mener derimod, at det uger, der er derovre, det må være tidsmæssigt foran det, der er derovre. Fordi når hun ser, at det der viser kl. 12, så har hun set det derovre vise kl. 12 for lidt tid siden. Og derfor må det være nået til for eksempel 10 minutter over 12. Godt. Så det ikke kunne være på den her måde. Så det er altså Alberts uger, som han møjsommeligt har synkroniseret ude på perronen. Der mener Marie noget helt andet, at de ser sådan her ud. Og det er faktisk løsningen på tvillingeparadokset. Så, og den har jeg opsummeret i den der, det giver jo ikke mening. Når man er bagud, er man foran. Og de studerende, jeg underviser, de spørger jo indimellem lidt vigtigt, om det også gælder lektielæsen. Det gør det ikke. Men det der menes, det er, at et ur, der er bagud i bevægelsesretningen, er tidsmæssigt foran. Okay. Og det er jo også det, vi kan se. Marie mener det her om Alberts ure ude på perronen. Det der er bagud i bevægelsesretningen, set for Marie, og derfor mener hun, at det er tidsmæssigt foran. Nå. Så lige et par ord om ekspertise. Hvad er nu ekspertise? Ja, Niels Bohr fra den her stad har for eksempel udtrykt det som den her, på den her måde. En ekspert er en, der har lavet alle tænkelige fejl inden for et snævert defineret område. Ja, den er jeg enig i. Og så er Einstein her, en person, der aldrig har lavet en fejl, har aldrig forsøgt noget nyt. Den er sådan lidt mere... Ja. Og så min egen, en anden af mine favoritter, jeg ved desværre ikke, hvem den kommer fra, det er en ekspert af en, der ved, hvornår det er på tide at tilkalde en specialist. Jeg har skrevet en forholdsvis omfattende bog om Einsteins fejltagelser. Og det er ikke for at gøre nar af Einstein, fordi undertitlen er jo også, at han er ubestridelig et geni. Men det er for at pointere, at selv genier laver fejl indimellem. Det er i øvrigt en spændende bog. Men en af de ting, han havde ret i, og som vi stadig kigger på, det er den her. Fra den videnskabelige artikel, han udgav i 1905, der skriver han i den, fra det her, at et ur i bevægelse går langsomt, opstår der følgende ejendommelige konsekvens. Det er, han taler ikke om paradokser. Han siger, at det er en ejendommelig konsekvens. Hvis der i punktet A befinder sig to synkrone uger, altså det er de to der, i stille en, så går en, og man bevæger det ene på en lukket kurve med konstant fart, indtil det igen er tilbage ved A, hvilket kan tage så også mange sekunder, så går sidstnævnte, det var det ur, ved ankomsten til A, altså punktet A herhen, i forhold til det ubevægede tilbageværende, det var det ur der, bagefter med så også mange sekunder. Så vi kan bringe det der ur ud på en rumrejse og tilbage igen, og så er det bagud i forhold til det der. Og det er jo sådan set løsningen på tvillingeparadokset, ikke også? Fordi jeg har tvillingeure her, og det ene har været ude på en rumrejse og kommer tilbage yngre end det andet. Det vidste han godt. Men alligevel kunne man godt stille spørgsmålstegn ved det, ikke også? Fordi vi ved jo det her, at en ur i bevægelse går langsomt. Så nu har vi Albert og hjemme på jordkloden, og vi sender Marie afsted, og hun møder en rumfærge, der er på vej hjem og hopper over på den. Ja. Og så kan de så sammenligne, er vi lige gamle? Nå. Et ur i bevægelse går langsomt, så Albert han siger under hele rumrejsen, Marie, du bevæger dig, og derfor går dit ur langsomt. En ældes langsommere end jeg gør, derfor kommer du yngre tilbage end jeg er. Nå, det er meget godt. Men hvad så, hvis vi spørger Marie? Hun er her på rumfærgen, og så sender hun, set fra hendes synspunkt, så sender hun Albert afsted. Så det er Albert, der bevæger sig i forhold til hende. Så Marie her kan sige, Albert, du bevæger dig, derfor går din ur langsomt. En hel masse nuller. 5,5 milliarddel sekund. Per sekund. Så hvert sekund, så går de en halv milliarddel sekund. For hurtigt. Nå ja,
så er der den der effekt, og den der, det giver så 0,4 milliard dele sekunder hver sekund. Nej, det kan ikke være lige meget, fordi i løbet af et døgn, så tilbage ligger lyset. Ja, man kan jo gange ud her. Det var det, jeg sagde for et kvarters tid siden. 60 gange 60 gange 24, så mange sekunder er der i døgnet. Det er også, der er 60 sekunder per minut, 60 minutter per time og 24 timer i døgnet. Så ganger man de tal sammen og ganger med lysets hastighed, så får man 26 milliarder kilometer. Så det er altså den afstand, lyset bevæger sig i løbet af et døgn. Og tager man de 26 milliarder kilometer og ganger med summen af det tal og det tal der, så får man 11,5 km per døgn, eller 8 meter i minuttet. Så glemmer man, at et ur i bevægelse går langsomt, og et ur langt inde i tyngdefeltet går også langsomt, eller et ur langt ude går lidt hurtigt. Glemmer man de to effekter, så opbygger GPS-systemet hvert minut en fejl på 8 meter, eller hvert døgn en fejl på, på over 11 km. Og så dur det jo ikke. Eller så var I igen i planetariet. Så moderne teknologi er baseret på de her teorier om, hvordan opfører naturen sig. Blandt andet relativitetsteorien. Jeg kan også lige, da man allerførst testede, sendte de her testsatellitter op til GPS-systemet, der var man ikke fuldstændig sikker på, at det nu også var rigtigt. Og derfor så havde man sådan en kontakt, man kunne vippe til eller fra, og slå korrektionen til eller fra, men det var så rigtigt. Så nu er det bare en indbygget del af systemet. Og så vil jeg slutte min del af det med den her, som jeg synes er meget vigtig. Albert Einstein, han er citeret for utrolig mange ting, og man kan finde ham citeret for stort set hvad som helst på nettet. Men det her, det er en af de såkaldte godkendte citater. Der fremgår en bog, hvor folk har gjort sig umage med at faktisk at gøre op, hvornår og hvor sagde han det. Og det han har sagt her, det er, imagination is more important than knowledge. Altså forestillingsevne frem for færdigheder. Og det tænker jeg, at det er meget værd. Det er utrolig vigtigt, at man har en forestillingsevne om, hvordan kan tingene måtte være, og så færdighederne, de skal nok komme. Men nu ved jeg, at det GPS-system, det er i hvert fald baseret på begge dele. Så, tak. Virkelig spændende som altid. Jeg håber også, at I fik lidt tankestof her på nogle Ulriks foredrag. Hvis I har lyst til mere, så sælger vi Ulriks lille tænkepause nede i butikken, som I kan købe her i pausen. Han er simpelthen også udstillet her nede i Kosmos. Der står han sammen med flere andre forskere og fortæller og giver perspektiv både på tid og på rum og ja, universets opståen. Vi holder en pause på en halv time, hvor at man kan gå ned og tisse af, købe i butikken, eller hvad man nu har brug for at se udstillingerne. Vil I lige give Ulrik en kæmpe stor hånd igen? Man kan gå ned og tisse af, købe i butikken, eller hvad man nu har brug for at se udstillingerne. Vil I give